Åh, Violet, du skulle ligge have noget kaffe. Nu kommer jeg. Åh, det lyder dejligt. Hvor så rart. Tak for det. Ej, jeg har ventet på det hele aften. Stolt har du altid været, Inger. Åh, skål, Violetta. Vil du have lidt matador, mens? Jeg tror godt, jeg kunne spise en enkelt kugle. Nej, det er for galt at se her også til jul. Ej, nej. Den har jeg aldrig synes. Skål. Den smager så dejligt. Den må være nede hos bagermester og jul. Eller dernede fra... Eller er det overfor bakkekammerina? Bjørn, ja. Skal vi lige tage den forfra? Skal vi da.